Der er mange ubesvarede spørgsmål i denne verden, og der er mange folk og kreaturer, skabelser, der stiller spørgsmål. Mange uden svar. En af dem, der har stillet spørgsmål gennem tiderne, er Peter Pedal, som var en sød lille abe, der altid var meget nysgerrig, og derfor altid stillede spørgsmål. Nogle spørgsmål fik han svar på. For eksempel, hvad der var inde i chokoladerne. Den lille krølle er for marcipan. Den her er for karamel. Den her dimsedut er for skumfiduser. Den lille krusedulle her er for en trøffel. Den her er for nougat. Den her spiral er for appelsinfyld. Og den her er Peters yndlingschokolade med banancreme. Der er garanteret flere modne frugter. Overmodne. Jørgen, vi snakker om chokolader, ikke frugter i denne film. En af de største stillere af spørgsmål var den franske digter og poet Charles Baudelaire. Storhed, storhed, storhed. Ja, han var stor. Et af de spørgsmål, han stillede, var Qu'est-ce que c'est? Que ça? Que c'est quelque chose? Han fik aldrig svar. Måske fordi ingen turde svare på spørgsmålet. Måske fordi ingen forstod ham. Ingen forstod hans tankegang og hans sprog. En anden stiller af spørgsmål var ikke en stor mand, men en lille dreng. Lille Bo. Da Lille Bo så en rigtig nærmand, og han spurgte, hvad der var for en, så fik han disse svar. Fidli hak, ola tom, rasi gasi bom. Og da Lille Bo så en indianermand, fik han svaret Umaluk, ukli tuk romba, uk, uk, uk. Og da han så en gul kinesermand, fik han svaret Tingeling, ping pong ping, simme, lande dem. De var alle svar, men det var ikke gode svar. Når jeg prøver at give denne slags svar i mine film, mister jeg publikum. Basin er væk. Exit, Sølle. Chalabert er væk. Indurain er væk. Olano er væk. Ja, ingen af dem kom til min sidste film, og de ser næppe denne heller.